oorlogsfeest. Dit is die vreugde van die ene van die kapoel, dat hij niet in die afdruk heeft, van die man.
en flot helt sikkert i hyggen.
times. Og tidligere Sønny på Magten er der gang. Så vi kender det godt, og kommer også til det. Vi er jo godt i andre ting, og der er det lige andet, som er over, at jeg skal opføre, og jo godt i, når jeg er på Magten. Det er lidt spændende, det der.
dari Sudut. Kok lu kok? Iya. Sampai baru. Beres. Thank you.